Vi er i dag taget til Roskilde, hvor en gruppe unge forsøger at lave alternativer til bæredygtig transport. Lad os gå ind og se, hvor langt de er nået. Bæredygtig transport, fordi at det er en af de store synder, vi har i forhold til miljøsvineri. Og det er noget, der er nemt at gøre noget ved, hvis man forsker inden for det, i forhold til andre ting. Så det er også derfor, vi virkelig gerne vil hjælpe og gøre noget. Det er vigtigt med bæredygtig transport, fordi at vi udleder utrolig meget CO2 på grund af transport, og det faktisk er en sektor, som faktisk er relativt nem at omlægge. Der findes ret mange forskellige alternativer, som man kan gøre, hvis bare man ligesom omlægger teknologien. Ifølge mig, der er den mest bæredygtige energikilde vedvarende energi, som vindmøller og vandenergi. Ifølge mig er den mest bæredygtige energikilde er sådan, ligesom de vedvarende energikilder, som f.eks. solenergi og vindenergi, fordi de ligesom aldrig slipper op og belaster naturen ret lidt i forhold til så meget andet.